Mit navn er Diluckshan. Jeg spiller Moses i Fredericia Teaters produktion af Prinsen af Egypten på Det Kgl. Teaters Gamle Scene. Velkommen til. Det der sker nu, det er, at jeg begynder jo ikke at skifte inden eftersamlingen. Jeg har tænkt mig lige at tage forbi Rasmus Grant dog, for at prøve at holde hans cello. Næsten. Det kilder alle de gode steder. Så ved vi det. Jeg skal have en 4/4, også kaldt noget kendt som fuld størrelse cello, når den tid kommer. Fodaftryk i sand, krusninger på liden, ekko fra en lyd, vinden bringer hen til mig, vi forsvinder snart. Det var lydbånd. Om lidt tager vi samling, hvor vi får dagens praktiske informationer. Nice. Det var Lars Mølsted. Elsker the shorts. Nuts, hat shoes, and shoes. Hello! Hej igen. Velkommen til. Som I kan se, så er jeg hoppet i selen. Det er meget charmerende look. Nej, det er fordi, at Lars og jeg, Ramses og Moses, skal jo op og flyve. Så ja, vi skal have sele på ind under vores prinseshorts. Som I kan høre, så kører der ringende sær musik i baggrunden. Det er ikke tilfældigt. Det er sådan lidt noget, jeg gør. Bare lige komme ind i the zone, lige høre lidt Shire theme fra Lord of the Rings. Og så er der også en lidt en hemmelig agenda, der hedder Søren Møller. Please sæt ringende sær musicalen op. Nu skal vi til noget meget vigtigt. The Prince Beard. Det regner rigtig meget. Det er derfor. Det er ikke sved. Det regner. Gamle Scene, the Prince of Egypt. This is your final call, everybody. Intermission is over. I would like everybody at the beginning of Act 2 to come to the stage. All get to their places and the rest of you to be standing by. Thank you. Ha! Ha!
fordi jeg havde fundet noget. Jeg håber, at det var fedt at komme med Moses. Så vi ses. Jeg går ind og bukker med den her.